smage en af de chilier, du har taget med. Hvad er det for en chili, jeg skal smage? Jeg synes, du skal smage den her, det er en, jeg selv har avlet. Og den er knap så vild, for den blæser hovedet af dig, den her. Godt, lad os prøve. Den her, og så tager vi vi skal altid huske lige at skylle. Det er grøntsager. Bummelum. Og du sagde, jeg kan ikke bare tage en lille bid af den. Nej, det synes jeg ikke i det her program. Nej, så det hele den her chili. Hvor stærk er den her på chiliskalaen, mens jeg putter den i munden? Det er vindstykke 12, og du skal tykke godt igennem, for ellers så bliver der sådan en eksplosionsagtig tilstand nede i din tarm. Så tyk godt. Tyk godt. Yes. Og så skal du huske at nyde det. Fortæl, hvad det er. Ja. Der sker, når jeg har det i munden. Der sker det, at du skal prøve at tænke gennem smerten. Og så skal du prøve egentlig bare, fordi det bliver faktisk ikke værre, end det er nu. Og så skal du ikke drikke vand. Det er noget, det er noget af det dummeste. Hvorfor skal man ikke det? Fordi det bliver bare endnu stærkere. Det er ikke sundhedsfarligt for mig, det her. Ved du hvad? Med alle de ting, der er i sådan en chili her, så vil jeg faktisk sige, at det er usundt ikke at spise den. Det er en af de sundeste frugter, der findes. Det er helt vildt i ørerne. Ja, den er god i ørerne. Jeg kan næsten ikke. Nej. Og den jeg har spist, hvor stærk er den igen? Det er sådan en fra øverste hylde af, vindstyrke 12. Og hvor lang tid går der, før det er slut? Altså, du får måske lidt en urolig søvn, vil jeg tro. Men det er helt sindssygt. Vi er nødt til at lukke ned nu. Kommer jeg til at få det bedre igen? Du kommer til at få det bedre. Jeg har lyst til at løbe eller andet. Stor respekt. Ja, meget stor respekt. Tak for besøget til Claus. Ja. Og mere. God aften Danmark igen i morgen. Det er klart gjort. Det der. Ha' det godt. Det er god landskamp. Det er så flot. Det er så flot. Hey, velkommen i klubben.